Yunus, hvad laver du i din fritid egentlig? Spiller musik og sådan noget. Spiller musik? Ja. Kurdisk musik, ikke? Saz, Ej, Er det rigtigt? juice og kurdisk. Kan du godt finde det? Ja, Er det også sådan noget, hvor du sidder til bryllup og spiller? Ja. Jeg har også spillet koncerter og sådan. Kan du også Der er meget til at se lige blivelse. Ja, nej. Der er meget til at se lige blivelse. Hvad? Der er meget til. Så jeg har lige en spørgsmål til dig. Hvad er Danmarks bekendte sanger? Kim Larsen. Kim Larsen? Ya. Sen onun için mi öğrendin Kim Larsen? Ja, Kim Larsen, H.C. Andersen. Ama bunlar Danimarka'da meşhur. Han er bøsse. Yani bunlar meşhur kişiler. Lige muligheder for alle har fokus på sprogets betydning for tosprogede elever og kursisters udbytte af undervisningen. Det vil sige, at den har fokus på både lærerens sprog, de enkelte fagsprog og kursisternes sproglige ressourcer og behov. Som det fremgår af klippet her, har tosprogede kursister med kendskab til samme sprog en flersproglig palet, de kan trække på i deres indbyrdes kommunikation. Det giver dem mulighed for at skifte mellem for eksempel dansk og kurdisk i sammensætning, så de bedst får udtrykt det, de ønsker. Det er vigtigt, at lærere i alle fag giver plads til, at kursisten kan trække på sin samlede flersproglige kompetence i undervisningen. Indfødsretsprøve. Samtidig er det nødvendigt, at lærere i alle fag er opmærksomme på det sprog, som deres fag udtrykker sig i. Lærerne har brug for at se faget gennem sproglige briller, og her kan et samarbejde mellem lærere i dansk som andetsprog og faglærere være en stor hjælp. Du har jo lavet den her undersøgelse, og der kan man jo så se, at der er en hel del ord, som hvor lidt de egentlig får fat i. Ja, og det er jo ikke bare fagudtryk, men det er jo også en almindelig hverdagsord egentlig. Ja. Man kan se ud fra det, at der er nogle tosprogede, for hvem det er svært at forstå det her almindelige danske sprog, og selvfølgelig er det også svært at forstå fagsproget. Ikke? Så derfor så er vores opgave nu altså at se på det der med, hvordan du skriver tekster til dine kursister, for at de skal kunne forstå det. Ikke? Og på et tidspunkt skal de selvfølgelig kunne forstå fagudtrykkene, og de skal også kunne tale på et vist niveau om det her fag. Ikke? Ja, der har jeg lavet sådan en ordliste. Altså for eksempel, når det er kemiske stoffer, så har de forskellige atomer på græsk-latin, og de har dem på dansk, og så kan de så skrive dem på deres eget sprog, og der er en lille forklaring til, hvad det er for et stof. Ja, men det er rigtig godt det der med at inddrage deres eget sprog, eller deres modersmål, ikke? Ja. Så det også sådan bliver anerkendt som en del af deres faglige bagage. Ikke? Det med at være underviser i sådan en sammenhæng, så er man altid sprogunderviser, uanset hvilket fag man har. Ikke? Ja, det kan jeg jo se. Det er jo ikke kun fransk og engelsk og det der. Og så har du brugt sådan et ord, sådan et udtryk som summa summarum. Ja. Det ved jeg ikke, om tosprog de kender. Altså, vores tosprogede kursister, det ved, hvad det betyder. Så det kunne godt være, at man måske skulle tage og strege den ud. Måske, ja. Eller så skal du forklare dem, hvad det betyder i hvert fald. Ikke? Jo. Ja, velkommen til Naturfag. Smartboard giver læreren mulighed for at understøtte og fastholde sine forklaringer. Han kan hente figurer ind fra nettet, aktivt vise, hvordan processer finder sted, og gå tilbage til materiale fra tidligere undervisningsgange, fordi det er lagret elektronisk. Alt dette støtter tosprogede kursister i at tilegne sig både de faglige ord og begreber, og de førfaglige ord og udtryk, der hører til faget. Se, at det, der står 11 hernede, hvad er det nu, det betyder? Det betyder atomnummer, eller man kan sige, hvor mange protoner har en atom. Det er, hvor mange protoner der er, og protoner, det er inde i... Det er inde i kernen. Inde i kernen, vi snakker om. Ja, så der er altså 11 protoner derinde. Hvornår er det nu, at sådan et atom her er stabilt? Ja? Det er det, når der er 8 elektroner i den yderste skal. Det er, når den har 8 i den yderste skal. Og hvordan får denne her 8 elektroner i den yderste skal? Hvis vi fjerner det sidste skal, eller sidste elektron i. Ja, hvis vi kan komme af med denne her, væk med den der, ja, så har den jo 8 i den yderste skal. Efter lærerens oplæg kan kursisterne ved hjælp af smartboard-optagelsen høre og se lærerens oplæg igen lige så mange gange, de har brug for. Det støtter læreren i at tilrettelægge differentieret undervisning, hvor kursisterne deles op ud fra de faglige og sproglige forudsætninger og behov, de har. Det er en god idé at lade 2-3 kursister arbejde sammen om opgaveløsninger til oplæggene.
så de på den måde får mulighed for at træne sig i at udtrykke sig sammenhængende om faget på fagets sprog. Den skal være 8, ikke? Kun en, det er ikke sådan. Vi har 2 her. Ja, her er vi nogle, der kun en. Så det betyder, hvis vi den ene inkluderer, så vi har et spil, så vi tager en mere. Hvis nu vi tager den ene elektron natrium har her, hvis vi over til klor her, løb til, derovre, godt her, sådan og den. Den gruppeopdelte differentierede undervisning giver læreren mulighed for at understøtte kursisterne, præcis hvor de er i deres læringsproces fagligt og sprogligt. Læreren har mulighed for at lytte til den måde, kursisterne formulerer sig på om fagets indhold. Og han kan give dem de ord og udtryk, som de har brug for i kommunikationen. Kursisterne får på den måde hjælp til at bevæge sig skridt for skridt fra hverdagssprogets udtryksmåde til fagets udtryksmåde. En hovedgruppe, ja. For eksempel den 5. hovedgruppe, den i den yderste skal er der 5 elektroner. Det er derfor, det er kaldt sådan, det er lavet sådan en gruppe, ikke? Ja. I PhD-systemet. Og den er i 17. Nej, 7. 7. Ja. Ja, det er 7 nummer gruppe 7, og 1, det kan godt arbejde sammen. Ja. Det er altså Men det er kun 8. hovedgruppe, der ikke kan samarbejde med de andre, fordi de har 8 i den yderste skal i forvejen. 8 elektroner. Så de behøver ikke smide nogen eller få nogen nye med ind. Så de har det fint nok med sig selv. Det er sådan, systemet hænger sammen. Så sådan er det bare. Så hele den her mangfoldighed af sproglige udtryk er jo det, man skal have til at spille sammen til forhåbentlig en givende læringsproces for alle kursister. Altså, der er en mængde forskellige måder at udtrykke sig på, som skal mødes i undervisningssituationen, kan man sige. Men helt grundlæggende, så skal man have en anerkendende tilgang til dem, man underviser. Og at sige, jamen det er jo et basalt pædagogisk princip, som alle undervisere vil skrive under på. Og heri ligger, at man også sætter sig ind i, hvad er det for en situation, og hvad er det for nogle forudsætninger, som dem, jeg underviser, de kommer med. Herunder de sproglige. Men altså sprogudvikling og sprogtilegnelse, også i en undervisningssituation, jamen det er jo en kreativ proces. Og det skal man som underviser give plads til. Hvordan kan vi bringe den kreativitet ind i undervisningen, og så få den med der, og få den til at spille sammen med den faglige undervisning? Der er 2 grundlæggende ting, man skal tage højde for at være opmærksom på som underviser. Det er, at skolesprog eller undervisningssprog, og det sprog, man anvender uden for undervisningssituationen, jamen det er 2 forskellige måder at udtrykke sig på. Og når man taler om undervisningssprog over for hverdagssprog uden for skolen, så peger forskningen på, jamen at det her med hverdagssprog, det kan man tilegne sig i løbet af et par år, så kan man begå sig i social sammenhæng på et sprog, som ikke er ens første sprog. Når man kommer ind i undervisningssammenhængen, så vil det være en langt længere proces. Der er nogle forskere, der taler om 5 til 8 år. Altså, så det er nogle helt andre udfordringer, man står overfor. Hvad kan man gøre helt konkret? For det første, så skal man i hvert fald tage udgangspunkt i, det kommer ikke af sig selv. Men det, som tosprogede kursister står overfor, den udfordring ofte, det er jo, at på grund af deres andre sproglige forudsætninger, jamen så skal læreren have et tilsvarende større fokus på sprog også. Især når vi er inde i det naturvidenskabelige fag, matematik også herunder, jamen så er der en tradition for mange steder, jamen så er det lærebogen og lærerens viden og lærerens måde at forstå det på, som udgør den højeste sandhed. Men man skal give plads til, at kursisterne også kan udtrykke sig omkring deres faglige forståelse, og at man ikke bare ser, at de så at sige halter efter det, der står i lærebogen. Okay, så vi skal sætte vand over i en gryde først. Okay, så skal vi have den her termoføler, og den skal vi sætte ind i centrum af kartoflen. Og så skal vi have tilsluttet den her til computeren.
Har du valgt min eksperiment under menupunkt? Der. Eksperiment. Start collection. Så skal der måles i 30 minutter og hvert 20. sekund. Hvad er det for en? Er det sampling? Det må det jo være. Fordi at det er, ja, samples, det er jo deres målinger. Men det værste er, ikke, at jeg fik hjælp af min chilenske veninde. Ja, det kan ikke? Og hun siger det jo, som hun ville sige det, ikke? Hun kan jo ikke sige, at det er på grund af det, og det er på grund af det. Altså sammenlagt, så har jeg også boet et år i spansktalende lande. Jeg taler stadigvæk ikke spansk. Tosprogede kursister har i kraft af deres kendskab til flere sprog en bevidsthed om den dynamiske størrelse, som sprog er. De ved fra deres hverdagssproglige erfaringer, at forskellige sprog så at sige ser og beskriver verden gennem forskellige briller. Ved at sætte denne sproglige bevidsthed på dagsordenen, kan undervisningen udvikle alle kursisters sproglige bevidsthed. Så nu stiger grafen. Men den ser rigtig pæn ud, den kurve der, ikke? Okay. Og så skal den ligge på bordet. For afkølingskurven. Det er rigtig køkkenfysik, det her. 84,7, det vil sige, at den fortsætter med at stige lidt. Ja, du starter med at stige. Forsøg giver kursisterne mulighed for at gøre fælles erfaringer med fagets indhold, men netop fordi der er tale om processer, der foregår lige her og nu, kræver de meget lidt sprog af kursisten. Så de får etableret noget fælles erfaringsgrundlag via de der forsøg, sådan, så at sige fra hverdagen. Ja, og det er så også vigtigt, at de får sagt noget, at der bliver knyttet noget sprog til det. Ja, der skal de så i grupperne diskutere forsøgene og de målinger, de laver. De har selvfølgelig fået en lille vejledning, hvor der står, hvad skal de måle osv. Men så skal de diskutere de her måleresultater og temperaturkurve der i grupperne med henblik på bagefter at fremlægge det. Og der er så udpeget en opponentgruppe, som så skal ind og stille spørgsmål til gruppens fremlæggelse, ikke? Og så kører det så rundt. Okay. Så siger du, at de skal fremlægge tingene, så de virkelig får lov til at formulere sig omkring de der forsøg? Ja, det er så meningen. Og på den måde ligesom bruge det sprog, de har i forvejen. Altså man kan sige, måske deres dagligdagssprog og deres førfaglige sprog, ikke? Omkring de her fysiske ting. Hvordan bliver det omsat til fysikbegreber? Jamen, så er det så meningen, at de efter de her fremlæggelser, at så går man så videre, og så skal man ligesom ind og have fat i de der mere eksakte fysikbegreber bagefter, og anvender de lidt mere præcise begreber, som også fremgår i lærebogen, og så kunne man så efterfølgende lave nogle videre forsøg, som er lidt mere eksakte, og måske med lidt beregninger inden og noget, ikke? Så er der også flere, der får en chance, kan man sige, ikke? Altså dem, der ikke har det faglige sprog i forvejen, fordi fysikbegreberne skal de alle sammen lære jo. Ja, man kan sige, altså, at det er, altså, jeg vil tro, at det er godt for en stor del af eleverne. Så på den måde synes jeg egentlig, at der har været en god motiverende effekt af det, ikke? Og det er jo vigtigt, at man ligesom har fanget eleverne ind. Det er ret tidligt i fysikforløbet, så går det altså meget bedre bagefter. Vi har udført et forsøg med en kartoffel, og vi skulle finde temperaturen inde i midten af kartoflen, og så skulle vi se på, hvad der sker, når der vandet koger. Og der skulle vi så måle over en periode med et interval på cirka 20 sekunder, med hvad der skete med kartoflen, og hvor meget den blev opvarmet. Og vi har brugt Logger Pro som program til at måle det her. Og det har vi så fået nogle grafer over, fordi at vi har tilsluttet det dataen og printet det ud. Så I kan få et billede over kurven, som kører, som langsomt stiger, men alligevel rimelig stabilt, indtil at den så kommer op til omkring 85 grader, den er oppe på. Og det er så der, at vi tager kartoflen op og får nogle data ud, og samtidig ser, hvordan temperaturen falder. Yes, er der nogle spørgsmål? Jeg har et. Kartoffelens masse. Har det nogen indflydelse på, hvor lang tid det tager for den at blive kogt? Altså, jo større kartoflen er, jo længere tid tager den for at opvarme midten af kartoflen. Fordi så med massen jo større.
Så hvis det er mindre kartoffel, så går det hurtigere at opvarme centrum, fordi den er jo mindre. Det er vigtigt, at man arbejder med i sin undervisning, at kursisterne udtrykker sig omkring de relationer, der er imellem begreberne. For eksempel, hvad er relationen imellem at vand koger og vanddamp? Mm-hmm. Er kursisterne i stand til at sætte ord på de processer, som de lærer om? Som underviser vil man ofte have fokus på de kernefaglige udtryk. De står grundigt beskrevet i lærebøgerne, og det er nogle af de udtryk, som læreren vil have fokus på. Men den sproglige udfordring ligger også et andet sted, altså i forhold til, at man kan udtale sig sammenhængende omkring de forskellige fagområder. Og hvis man ikke er i stand til det, jamen så har man et rigtig, rigtig stort problem, både i forhold til at kommunikere med læreren og i forhold til at kommunikere med de andre elever. Og man har også ofte et problem med grundlæggende at forstå, hvad er det egentlig, man arbejder med, hvis man ikke kan udtrykke sig omkring det på en sammenhængende facon. Forhåbentlig vil det være sådan, at kursisterne over tid, jamen så får de indarbejdet nogle af de her arbejdsmåder, og så behøver man ikke at fokus på dem mere, gudskelov, men altså, at man i processen som lærer kommer med et udspil omkring, okay, det er hensigtsmæssigt, at jeg arbejder på den her måde, og man får det frem og gør det eksplicit i sin undervisning, hvad det er for nogle principper, som man arbejder ud fra. Hvad er det for et punkt, der er ret interessant, når vi kigger på to grafer? Når de krydser hinanden? Ja. Hvor krydser de hinanden, eller skærer hinanden her? Efter 2,5 år, og det krydser vi, det er omkring 4.000. Prøv at sige noget mere om præcist skæringspunkt. Altså, når man kigger på skæringspunkter, så stiger den billigste, som du har betalt for i starten, og så falder den dyreste, som du har betalt for i starten. Eller den stiger ikke så meget? Nej, men ja. Præcis. Hvad koster det efter 2,5 år? Så det koster det samme som... Det koster det samme. For de to frysere. Ja. Nu har vi pludselig en linje, der går nedad. Hvornår gør den det? Hvad kan man sige om A, når grafen går nedad? Falder ned. Den falder? Den stiger ned. Den falder ned. Ja, den falder ned, eller stiger ned. Det hedder, at den er faldende. Den falder. Hvad sker der så, når den kommer nedad? Minus. Så bliver den minus. Ja, godt. Okay. Så er der 4 forskellige fryser, og der er forskellige priser. Og på næste side, så skal vi finde, hvilken kraft der tilhører til hvilken fryser. Altså den her fryser, det er den, der hedder SE Best Fryser. Det kan man jo se ved at kigge på priserne. For eksempel, den koster 2.450. Og så har vi 2.054 her. Det skal nok passe. Ja. 275,4 stiger for hvert år, der går. Hvor meget stiger den anden? 736,2 for hvert år, der går. Og det kan man jo... prøv lige at vise igen, hvordan man kan se det. For hvert år, der går, så stiger den så meget. Og det er 736,2. Altså det her... Lige præcis der. Der, så bliver... Den, du har betalt for meget, bliver billigere. Og den, der, som du har betalt lidt for, bliver dyrere. Det betyder, at det koster det lige som sammen. Der, hvor de stiger hinanden. De koster... Udgiften er præcis den samme. Ja, nu siger jeg 6 år. Hvor har vi 6 år? Ja. Okay. Så hvad koster det, hvad koster de 2 frysere efter 6 år? Om 6.900 koster den efter 6 år. Ja. Jeg skal lige have, hvorfor du tegner den. Vi har 6 der, vi har 7 der. Hvorfor tegner du... Du sagde efter 6 år. Nå, efter 6 år. Ja, okay. Var det ikke, du sagde 6 år? Det faste udtryk efter 6 år, som her volder vanskeligheder,
er et godt eksempel på, at det ofte er de førfaglige udtryk, der udfordrer tosprogede kursister i matematikopgaverne. Kursisten har fokus på ordet efter, og lader derfor sin tolkning gå i retning af et ord som senere. Matematikopgavens spørgsmål, hvad er prisen efter 6 år, har derimod fokus på det faste udtryk, efter 6 år, der har en ganske anden betydning. Det er vigtigt, at undervisningen giver kursisterne mulighed for at opdage sproget i faget. Ja, Ole, noget af det, der jo er svært for mange faglærere, det er at få kursisten til at sige det, der egentlig skal siges. Men det ved jeg, det har du jo så arbejdet med i det her. Jeg fik sådan et mantra, der hed lærerne væk fra tavlen, som jeg selvfølgelig ikke selv kan efterleve, men som alligevel er en husker til mig selv om, at jamen, jeg tror egentlig, de får mere ud af, at de lærer på den måde, frem for at jeg står og envejs kommunikerer. Det vil sige, korte ned på oplæggene, og så hurtigere sætte kursisterne i gang. Fordi jeg tror også på, at det er nede i de små grupper, at de ting kommer frem, som lige præcis den her gruppe ikke forstår. Og det kan jo være helt nede på nogle ord, som hip som hap, eller det kan være nær ved, eller næsten, og sådan noget, i forhold til noget matematik, som bliver sådan noget udefinerbart noget. Og hvad sker der så? Hvordan kommer de så fra gruppearbejdet, der hvor du så har været med til at give dem de ord, de måske har brug for, til at de så fremlægger ved tavlen? Fordi det er jo det, de gør. Hvis jeg bare siger til dem, lav de her opgaver, og øvrigt gennemgår vi dem fælles op ved tavlen, så læner de sig jo tilbage og siger, at det her, det vedkommer ikke rigtig mig. Men hvis de ved, hvis de skal fremlægge, jamen så er der et mål med det her arbejde. Og de kan godt der bruge sproget, både det førfaglige og det faglige? Det synes jeg. Man kan sige, jeg står jo selvfølgelig og superviserer dem op ved tavlen og fanger de ting. Nu kan jeg godt høre, at det går i den gale retning. Ja. Så man kan sige, at kursisterne de har i hvert fald meget ud af, at du har lagt undervisningen an på en anden måde, så de får mulighed for at bruge sproget mere og være mere aktive. Hvad med læreren, Ole? Jamen, der sker jo det, at jeg i første omgang oplevede et kontroltab, kunne man sige. Jeg synes, jeg havde kontrol, så længe jeg stod op ved tavlen og tænkte, nu kommer vi da igennem det faglige. Men når jeg så lagde det ud til kursisterne, så tænkte jeg, det her, det når vi jo aldrig, eller det går aldrig godt. Men præcis er der jo sket det, at jamen, kursisterne når jo det, de kan, faktisk i højere grad, end de har gjort tidligere. Det bliver også en lidt sjovere undervisning, synes jeg. Ja. At kursisterne er i hvert fald gladere, i stedet for at blive tromlet ned af en lærer, der står oppe i tavlen. Så jeg har sådan meget mit mantra, det der med lærerne væk fra tavlen. Ja. Sprog og fagvinklen, jamen, de kvalificerer hinanden. På sin vis er det en gave for mange lærere, at de bliver tvunget ud i den problemstilling. Når nu skal vi til at forholde os til en ny kursistgruppe, som kommer nogle andre forudsætninger. Det gør, at jeg bliver nødt til at anlægge et nyt perspektiv på min undervisning, men det gør mig skarpere omkring, hvad er det egentlig, jeg underviser i. Der er det vigtigt, at man går aktivt ind i det som lærer, og at man stiller nogle spørgsmål undervejs, for at få kursisterne til at uddybe deres forståelse. Det er rigtig, rigtig vigtigt i forhold til at udfordre deres tænkning og deres måde at udtrykke sig på. Hvor mange folkemedlemmer er vores folketing? Kan du huske det? Ej, nu gør du mig helt bange. Jeg kan sgu ikke svare dig sådan. Ja, men det er det. Hvis du skal være dansker, så skal det aldrig vide jo. Vi har lige lært det i samfund for 2-3 timer siden. Vi har da ikke haft samfundsfag. Jo. Nej. Har du ikke samfundsfag? Jo. Essensen af lige muligheder for alle er, at faglærere også er sproglærere. Det betyder, at de foruden det faglige fokus og de faglige mål, er nødt til også at sætte sproglige mål for undervisningen. Det er en udfordring, der giver mulighed for at opdage sit fag på ny. Til glæde for både kursister og lærere.